Men er det ikke det, man siger, der er 120 år? Så er 80 år 120. Er det BPM, der er det? Ja, det er BPM. Så tror jeg, det er 80 år 120. Hvordan kan man se, hvad man har? Jeg tager blodtryk på for så glemmer jeg det nu af der. Gamle mennesker. Og nogen, der er fede, der kan måske se deres. Der er så bare høj, ikke? Hæ? Det er lige, hvad gør du? Det er lige. Gør de spiller sådan ikke? Jo, hvad fuck sagde han? Ikke var bedre. Ikke var bedre. Jeg er evig i hans på smag. Jeg tror, jeg hørte noget. Og Arne. Jeg siger, at de snakker rød. Det er rød sprog, de snakker. Ja, ganske. Kan man? Ganske betyder det måske, eller muligvis. Ja. Sygt. Det er bare ligesom svensk. Ja, Ej, det var også det, jeg tænkte. norsk. Nej, det er sådan, man siger det på svensk, nemlig. Nå, det er også. Man kan også sige det på norsk. Hvad er Rumi? Nå, restart din client. Nå, ja, har du set den? Nej, Prøv at se den. jeg kom bare lige i tanke om det. Prøv at se den. X'et det ved at se den. Nå, det er ved at sådan. Nå, det kan jeg godt se. Sådan er min også. Ja. Nå, men det er ikke så slemt, det der. Nej. Det er som vi startede faktisk, så... Ja, det har du sagt. Men nu er den fikset, det er rundt om. Men nu er det inde i clienten fuldstændig. Jeg ved ikke. Hundevand. Men jeg ved ikke, jeg føler, man vinder, når den er sådan lidt så... Lidt skoft. Jamen, jeg skal også tænke, nej, bedre er det. Ej, den support var fandme skoft. Hold da op. Snakker om. Du har ingen game igen lidt der. Ja. Ja. Du får ingen pauser. Altså, Jeg spiller ikke genialt hver game. Ja, okay, så behøver man da ikke en pause. Der er ikke brug for pauser. ja. Hvad ligger du på nu så? Ikke særlig meget. Ja. Shit. Jeg bliver nødt til at lige få et fokus med sådan en reset, og så er jeg der. Jamen, har du ikke gået fra 300 til sådan 100 for sådan 2 år? Hvad siger du? Har du ikke gået fra 100, eller det her 300 til sådan 11 LP? Jo, altså. Det hedder Rage Queue. Jeg var lige hjemme med en ven, og jeg sad ikke super godt, men jeg spillede alligevel, fordi jeg havde lyst. Det er sådan, jeg har det hver dag. Jeg sidder og pisse i den der. Der er bare for en i ryggen. Jeg har faktisk lidt ondt i ryggen allerede. Hvad? Ondt i ryggen? Ja, hvad? Skal jeg sidde? ikke Jeg sidder i helvede. nej. Jeg kan ikke have mine ben hen ved... Du kan ikke sige det der ved at kalde. Det har du ikke gjort endnu. Jeg kan ikke have... Eller i hvert fald, du har ikke paybacket endnu. Har vi ikke vundet 2 i det? Nej. Jo. Nå, men det var på den anden, ja. Det er på main nu, jeg vil kunne vinde 1 på den. Jeg har mistet lidt LP i går, så jeg skal lige op igen. Hvad er det på? Hvordan mistede du det? Var der sådan en smolder i game, eller hvad? Jeg skal lige teste smolder. Jeg skal lige med teste smolder. Og hvor er du henne? Beast. 104. Der. Hvorfor skal du være her, når I venter? Ej. Du kommer her på Raid? Ja. Ja, det er den eneste kamp. Hvordan kan jeg gøre det? Der. Har du set Barmer eller ikke? Oscar? Nej. Jeg er cracked. Nå. Game. Jeg tror lige, jeg skal være i Grandmaster. Nej. En game. Jeg tror det kan det være, han har ramt sit feed. Jo, det har han. Kan du ikke vi spillet mod ham? Jeg føler ikke, han jeg føler ikke, han spiller ret godt. Nej, det ser mig heller ikke. Men det er bare, han bliver bare carry. Men jeg spørger nok godt. Han er i hvert fald 10 til at spille. Ja, han må være 10 til at spille. Jo. Det er også det, jeg føler halvdelen, altså
halvdelen af de her med LoL, det er bare, man skal spille noget games. I mean, Fordi det er hvis så man der, performer, det er så der, det bliver farligt, fordi dem, der spiller for mange games, de dør altid med, at de ikke fokuserer, når de spiller. Så ja, man skal spille mange games, men man skal så spille fokuseret, når man spiller. Det er den sidste halvdel. ja. Jeg har problemer med at spiller. Hvorfor? Jeg kan se mange spiller. Hvor mange år? Mange spiller. Games? Nej. Jeg føler, at jeg bliver dårligere, hvis jeg spiller for meget og mange games. Jeg spiller for lidt, så man dårligere. Ja, det bliver også. Hvad har jeg? Jeg har... Hvad er det? Men nu har jeg arbejdet, så skal jeg lige blive vant til at arbejde hver dag igen. Ja. Men nu arbejder jeg bare til hjem og spiller, så... 170 games har jeg. Under 70? Ja. Skal jeg se på Beast, der har jeg... Ja, jeg har over 100. Shit, jeg må sådan noget. Det er ikke godt. Så underhyldermand, der har jeg... Er det Karsus? Men bandede Ezreal? Det ved jeg ikke. Det gør de. Jeg skal lige til at bytte min support. Han tog Rakan. Nej. Nu tager de Nautilus, og så er det GG. Det er allerede GG. Eller Jeg har en Pike. Master Yi jungle. Ja. Det ved jeg, I var hvis jeg tager Erik også, så må hvis de tager Samira Pike, og jeg begynder begge deres Summers, så er det det der. Shit. Jeg skal få det til den op. Ej, jeg kunne. Hvad er det, jeg plejer at spille med hunden? Det ved jeg. Jo, det er Tristana. Der er en AD, der jungler. Jeg ved det godt. Smolder er skummet den, fordi du stacker på boksene. Ja, Jeg skal du kan af også det. spille, du kan også spille Malzahar, fordi du bare Nej. eater hans små hund. Jeg kommer ikke til at spille Malzar. Du kan stadig eater dem, og så kan han stå around. Jeg spiller en eller anden lorte-champ, det er fint nok. Men er de garanteret til at gå hele vejen igennem deres opgave? Hvorfor? Det tror jeg. Jeg tror det er. Ja, det jeg tror ved. Jeg har lyst. Jeg har bare set videoen. Det lyder kinda broken. Altså eventually rammer den jo ham. Ja, præcis. Ja, fordi de bare flytter efter ham. Ja, Så er det bare det giver actually bare hans hunde AIDS, og så er han selv AIDS. Det lyder faktisk lidt frem. Jeg hader altså jeg kommer ikke til at spille. Ori, så det kan lige gå. Ja, spiller vi med husen? Nej, okay, det var bare en smørk, jeg spiller med. Han er toplænder. Han er en smørk. Hvorfor? Han er bare lidt 2. Jeg er ikke kommet ind i gamet endnu. Eller lov. Jeg mener, han har spillet meget. Nej, han er før. Nå, før. Gwen. Nå, Gwen. Han troller der. Jeg tror, han blev giga-fucked. Ja, vi gankede ham 2 gange. Jeg kom i hvert fald top 2 gange. Ja. Og så kom jeg bot 3 gange. Ja. Så blev jeg ind med jungleren. Rigtig mange gange. Altså jeg var ikke engang invet. Jeg var et level bag. Jeg var så meget ud af roam. Hvorfor ligner det, at jeg var midlane, og du var botlane? Jeg tror, den er ikke level. På GG'en. Og det ved jeg ikke. Jeg aner det ikke. Og PGG den tracker, hvor jeg har været mest igen. Den tager ikke ud fra jeres model, altså hvad I har fået eller noget. Den gør det bare ud fra, hvor I har været i lane. Og så siger de, at jeg kan carry. Jeg blev F, hvad blev F? 15? Jeg dominerer botlane, det var mig. Jeg roam level 2. Roam level 2. Det er sjovt. Ej, det virker faktisk. Okay, men den jungler ind på os. Ja. Jeg fik 2 gratis kills bare fordi han fik en med det. Hvorfor løb det i 5 mand mod midt? Tak. Fordi jeg forestiller mig, at de gerne give et burn eller noget på dig. Jeg anspiller med Wolves in Euro. Ikke længe komme ind på dig. Jesper Seri. Hvad har Ikke jeg blive hugget. Jesper Seri, hvad kan jeg gøre? Exhaust. Jeg har ikke exhaust.
Vinder jeg en kane? Bare vinder. Kan du har det på noget også med før. Ja, det er godt. Men den er fine. Og mod en pike. Det er that shit. Jeg kan lige noget slow wave. Jeg tror, det er en god idé. Jeg dræber en slå det. Kom her. Der er hund på. If I were back home, I'd be helping Mama cook, or be feeding the animals with Papa. Bro. Nafiri en champ. Det er big. The jungle isn't as creepy as it looks. Jeg tror muligvis, at de har vundet vores landing phase. Shit. Jeg er en vision. Jeg har ikke noget. Hvorfor skal han så meget? Uden at ramme second coup. Hey, Flamingo, you okay back there? Så har du push den her. Der kan plan. Go next. Gotta burn brighter. Fire burns, but it doesn't have to burn. Did you see that, Flamingos? Dominating. An enemy has been slain. Han er low han. Og han bliver... Han er fucking død. Se hans HP. Det er fordi han fik... når han rammer second coup, så får han HP også. Ja. Jeg skal bare flash, så jeg tror ikke han fik HP af det. Jeg tror det giver ham et shield. Jeg fik af ham lidt HP. Jeg er i hvert fald... nej. Kommer. Han er ingenting. Der er heller rigtig som sådan noget. Det er fint nok. Men nu når han er på waven. Lortehund. Prøv at jeg spiller den her champ. Den er dog shit. Vi kan ikke rigtig steppe op her.
Did you say something, Flamingo? Nej, bare vent. Ja, nu kan vi godt. De er ingenting. Nu kommer der kø måske. Bare farligt. Der er kø kommer noget. Next day. Okay, nice. Ja, men hunden kommer. Oh my god. Han gør ikke en damage på til det, så. Jo, det er second cool. Ja. Jeg vil ikke gerne få noget kill. Han kan godt tage efter. Jeg tror også godt, han kan. Ja, jeg tror, han dør fra det, hvis han gør. Ja, ja. Jeg baser bare. Bro, den er væk. Hvad så? Nå ja. Hvorfor movede du ikke nu? Åh, shit. Nice. Jeg tror jeg fik taget Mirror med. Ja, men det er godt spillet også. Nej, nu dør jeg. Jeg tror, han griefer. Eller, I don't know, nu kommer han, ja. Nu kommer han, ja, nu kommer han. I don't know, this thing. Det er en spiller, der vinder. Ah, fuck. Your team has destroyed a turret. Det var dårligt af mig. The light Jeg troede ikke, inside jeg us troede ikke han kunne is have an inner flame. That's the heart of my fire. An ally has been slain. An enemy has been Guys, slain. refocus. We went late. Stain! Mama worked so hard on this poncho! You're welcome! Jeg bruger mouse til den. Jo mere du dør, jo bedre. Right! Kommer ned der. Jeg fik Jeg kan ikke røre med, fordi jeg dræber mig bare i jungle. I'm not homesick, I just Jeg kommer og henter ham i stedet. really miss my bed. Kom her. Nej. Der kommer noget fly ned. Så var det den her til væggene. Jo, måske. Okay. Jeg ved. Kommer noget bot her. Ja, det er det. Jeg burde tage den. What the fuck? Kan jeg godt dræbe dig? Ah, fuck, jeg troede ikke op det. Ja, det kunne jeg. Med Chitoro. Det troede jeg godt. Og det var Men han tæt på. mister så meget. There's fire in every living thing. Jeg elsker det i det, altså han bliver ved at sige, det er min skyld. Og sådan, jeg penge, jeg gør alt, hvad jeg kan for... Så længe du pusher waven op. Ja. Og perma-shopper. Så skal det nok være. Tænker jeg. Hvis jeg oplevede det, det var mega big for mig.
Okay, jeg mødte ham. Det giver ikke mening, det er noget, det jeg siger. Nej, sådan det er jo. Alting skal ikke. Vi har mistet top, så har sikkert. Jeg har den lige det bedste tal i hold. Carry my family with me. Godt der tror jeg. Han ultede. Det rammer. Han kommer i level. Legendary. Good job, it's good. Give you and you destroy. Han er også blevet hard counterpicket over. Godt det her. This is the farthest I've ever been from home. Det går godt tårn der. Det er fucking nederen, mand. De gør ikke, når det er Rakan. Okay. Jeg kan ikke spille spillet, hvis jeg får min support. Han er død. Og det er også. Ja, de får lige 2 kills til det her. Ekstra en. De fik også 3 kills top. Ja, så kan jeg så ikke forstå, hvorfor vi giver alt. Spil for den over. Kan jeg gøre sådan, jeg kan få guld?